Den kommende uge kommer vi til at endnu en gang at skulle forholde os til nogle politiske forhold. Ikke mindst jo fordi, at Donald Trump endnu en gang har tweetet i løbet af weekenden. Den her gang der bliver skytset rettet mod Iran. Fredag der var skytset rettet mod Kina og EU som valutakursmanipulatorer. Og i løbet af den her uge, der kommer Jean-Claude Juncker, som er kommissionsformand i EU. Han kommer på besøg i Det Hvide Hus, og så kommer tariffer sikkert tilbage i fokus igen. Hvad der kommer til at ske på Twitter-kontoen, det er der ingen af os, der kan vide noget som helst om. Men der er i hvert fald en ting, der er helt sikkert, det er, at EU har sat en hæl i forhold til alt det omkring samhandel, omkring tariffer osv. Trump han har tilbudt EU en form for frihandelsaftale. Den har EU sagt nej tak til, så længe at USA indfører tariffer mod Europa, deres allierede. Så det er politisk, vil jeg sige, det er sådan en smule kaotisk, det der foregår på den globale scene. Og senest her med Iran, olie og alt det her, der bliver blandet ind i det. Det er ligesom om, at der er en flanke hele vejen rundt omkring USA, i hvert fald ifølge Donald Trump, og alle foretager sig noget der er, hvad skal man sige, unfair over for den amerikanske befolkning, over for den amerikanske økonomi. Og det er svært at se fra, i hvert fald fra de fleste lande uden for USA, at det virkelig skulle være så uretfærdigt, det der foregår. Den her uge, som sagt, Jean-Claude Juncker kommer på besøg i Det Hvide Hus onsdag. Det bliver en politisk fokus. Ellers kommer der faktisk en del rigtig interessante nøgletal. I morgen kommer der PMI-tal, aktivitetstal for den europæiske økonomi, for industrien og for servicesektoren. Onsdag får vi IFO-barometer ud for den tyske økonomi, den største økonomi i eurozonen. Og torsdag har vi Europæisk Centralbank, der mødes til et af deres sædvanlige rentemøder. Vi tror ikke, der sker så meget på det her møde i ECB. Det gjorde der så til gengæld sidste gang, de mødtes, hvor de annoncerede en afslutning på obligationsopkøb og begynder at indikere noget om, hvor renten skal hen, hvornår den kommer op. Det bliver så først om lidt over et år faktisk. Vi skal helt hen godt ind i efteråret 2019. Og det er svært at se, at ECB skulle komme med noget revolutionerende nyt for markedet. Det skulle der lige være en ny på en eller anden måde, hvor de forholder sig til alt det, der foregår på handelssiden lige nu, om de har kunne se det i nogle steder i de økonomiske data. Fordi der er flere og flere finansielle huse, ministerier osv., som begynder at kigge på det her handelskrig med noget mere alvorlige øjne. Senest så vi IMF her i sidste uge faktisk komme med en opdatering på den globale vækst. Den var uforandret, men vi ser nedjusteringer for flere europæiske lande, ser nedjusteringer for nogle af emerging markets osv. Så eskalerer det her videre, jamen så er vi efterhånden der, hvor vi ikke længere bare kan sige, jamen det her det er bare et blip osv., så begynder det altså at være en større sag. Så mødet mellem Juncker og Trump bliver selvfølgelig interessant, også set fra et europæisk perspektiv. IFO-barometer fra Tyskland, PMI-data for eurozonen bliver selvfølgelig også rigtig interessant. Vi har haft nedgang i indikatorerne. De indikerer stadigvæk en faktisk relativ pæn vækst i Europa. Men altså fortsætter de her indikatorer ned på aktiviteten, jamen så er de nogle gode målinger på, hvor vi egentlig er henne. Og så må vi se frem til en lidt sværere vækstbillede i Europa, end det vi ellers troede, dengang vi for eksempel gik ind i året. Ugen slutter af med BNP-tal for USA, og der går det jo bare derudad, kan man sige. Man kan ikke helt forstå, hvad det er. Trump, hvorfor han egentlig skal i krig med alle mulige, fordi den amerikanske økonomi forventes faktisk at vokse med 4% i andet kvartal. Dobbelt så meget, som den gjorde i første kvartal. Arbejdsløsheden falder, beskæftigelsen stiger, forbruget ligger højt, investeringsaktiviteten er relativt høj. Så på mange parametre, de ugenlige ansøgninger, for eksempel om understøttelse i USA, er på det laveste niveau siden 1967, skal vi så lang tid tilbage. Så det går rigtig godt i den amerikanske økonomi, og det kommer BNP-tallene på fredag altså også til at indikere og vise.